den der pesto. Skal der fucking ses noget i YouTube, mens vi spiser nam. Damn, name, suck a can, and then eat the spam. Oh, ja. Skal vi se nam? Hej alle sammen, velkommen til Spis Ham Hjem. I dag der skal vi lave bung tæt nødden. Bung tæt nødden. Bung tæt nødden. Nødden betyder risnudler med grillet kød. En ret, som er meget kendt i Vietnam. Det er også en street food. Det bliver også leveret som boksmad. 25.000 dong. Og det bliver lavet med svinekød. Det er derfor, jeg har det her. Grillet svinekød. Vi spyder det, og så griller vi en meget lækker ret, som du tit ser, når du kommer til Vietnam. Så det er det, vi skal lave i dag. Det er ikke bare kød her. Der kommer en masse andre tilbehør med. Peanuts, fiskesovs, urter og grøntsager. Kød og nudler. Og nudler. Nuk jam. Det hele det bliver lagt i et skål, og så skal du blande det hele. Jeg kan love dig, det er en lækker ret, som jeg har prøvet mange gange. Og I kan sagtens lave det her derhjemme. Så lad os komme i gang. Jeg starter med at skære det her op i skiver, så vi kan marinere det. Og så derefter så spyder vi det, og så griller vi det over bål. Jeg har et ordentligt stykke her, som vi skal skære så tyndt som muligt. Vi sørger for, at der er noget fedt det hele med i kødet. Det er det, der gør, at det er lækkert. Især når det er i Vietnam, så ser du altid kød med fedt på. Det er meget normalt. Så ikke løb fra det, hvis I kommer til Vietnam og spiser. Jeg skal prøve at se, om jeg kan skære det op i helt tynde stykker her. Hvad med nogen kniv? Sådan her skal det se ud. Det ser kød som Jackson Toad. Sådan. Sådan. Det er alt det barbecue-kød, som vi har her. Som vi skal marinere, og så spyde, og så grille. Jeg kommer det hele herover igen. Det næste vi skal gøre, det er at lave marinaden. Og det er barbecue, så det er også alt muligt, alverdens ting, hvad I kan finde derhjemme med Det er sådan en video her, det er ikke fordi man så sidder og følger opskriften, det er bare sjovt at sidde og se. Både hvidløg, honning, alt op til jer selv, hvordan I vil marinere det. Den her, den er 46 år gammel. Det er fra 75'erne. Da amerikanerne kom til Vietnam. Jeg mener, det, her, det er sådan en dunkholder, hvor man holder sin vand. Som i klip bagfra, der er det ryger på Twitter. Dunk. Og så kan man også godt bruge det til at drikke et drikke ting, hvis jeg ikke er helt gal på den. Men de bruger den til... Det er næsten et dagligt tweet efterhånden med fucking klodssituationen og mig, der hyper det op. Til at kværne ting med. Og det vil jeg også gøre i dag. Ret tungt, det er ikke bare sådan noget aluminium, noget let noget. Vi har noget hvidløg her, som vi kommer her i. Skalotteløg. Jeg ved ikke engang, om det kan gøres, men jeg prøver. Jo, den er bedre end den rigtige kværner, fordi den er dyb, og så det holder det hele tilbage. Den virker utrolig godt, den her. Jeg gør det, nu, tæk. Det hele det er knust og mast. Så kan du begynde at så komme andre ting i. Lidt salt. Sukker. Det er sådan cirka et halvt spiseske hver. MSG. Vin. Som er blandet med alverdens ting. Bare lidt. Peber. Funky peberkværn. Og så 5 spices. Mojihøen. Det var den. Jeg kommer en halv pose her i. Og et spiseske. Cashewolie. Honning. Nam. Det kommer vi også her i. Kondensmælk. Sådan lidt dobbelt honninger. Hvad er det der kondensmælk for noget? Så det bliver ordentligt sødt, men det gør heller ikke noget. I kan krydre det præcis, som I har lyst til. Lidt soja. Fiskesauce også. Jeg vil ikke komme lime i, fordi vi kan altid få noget sur og stærk i, når vi laver vores nuk jam. Vi blander det hele rigtig godt. Jamen. Det bliver ordentligt marineret det her. 5 spices, det bruger vi altid, når vi skal grille eller lave barbecue. Når vi har blandet det her godt igennem, sådan det ser sådan her ud. Så kommer vi det her ind og marinerer vores kød. Oha. Den er utrolig praktisk, den her, synes jeg. Så blander vi det godt op. Den gule farve, det er
Det er det der five spices, og så specielt også cashewolien. Vi vender den godt, så det får smag i alle sider. Nå, det dufter vin, der var i teenagealderen. Så havde vi også sådan nogle vin der i sådan nogle kæmpe, kæmpe bøtter. Vi kaldte det for slangegift. Vi stjal det hele tiden for, og så drak det. Mig og så min ven, min bros. Sådan, det er godt nu. Så lægger jeg til side og lader det stå i cirka en halv time. Så det næste, vi skal lave, det er at riste peanuts. De her peanuts her, de er lidt friske. Men spiser ikke sådan her normalt. Det skal ristes op, så smager det bedre. Sætter ild til den her wok her, så rister det på den. Salt i. Sådan en halv grydeske i her. Så cirka sådan her. Giver lidt ekstra. Så der er lidt varme på. Hvor meget salt? Åh. Håber ikke, man skal spise det hele. Salten, det gør, at varmen den bliver fordelt mere jævn. Vi skal hele tiden røre rundt, ellers så brænder det sammen. Fordi der er rimelig stor ild. Der kan du se, farven her den er blevet meget mørkere nu. Skallen det går meget let fra. Det betyder, at det er færdigt. Det er lige til at knuse, og du kan ikke mærke noget blødt eller noget inde. Hvis det bliver sarspil. Så betyder, at det er færdigt. Vi kommer det her over i den her skål her. Så jeg knuser det sådan lidt her. Sådan yderskallen der lige falder af. Og så kan du puste det, mens du ryster det. På den måde så flyver skallene væk. Så er vi færdige med vores peanuts. Og så det næste, der skal vi lave svinefødt i forsløg. Madhanden. Så sætter jeg woken over igen. Kommer lidt brænde på. Vi skal have rigtig høj varme. Her har jeg færdigskåret forsløg. Vi varmer fedt op til det højeste. Og så hælder vi herover, sådan at det kan blive tilberedt her på skålet her. Jeg har noget svinefedt lige her. Så jeg giver cirka halvanden eller to gange sådan en grydeske her. Jeg tror også, vi har nogle myrer herinde. Mm. Men det spiser vi også. Vi spiser også myrerne. Kom. Og venter til, det bliver helt varmt, og så hælder vi over på den her skåret forsløg, så det kan blive tilberedt på skålet. Mens vi marinerer det her, så laver vi alle de her småting. Småting, men alt sammen er vigtige ting. Som skal være der, når vi laver bungtæt nødder. Nudler med grillet svinekød. I kan også godt lave det med oksekød. Men husk at skære det op i lidt tykkere stykker, når I laver det med oksekød, fordi det bliver hurtigt tilberedt oksekød. Jo, det er godt varmt nu. Nu hælder jeg det over. Du kan ikke tage den nødder, ikke? Det er vores madhand. Og det dufter godt. Det er også en tilbehør, som vi hælder over vores mungtet nødden, lige inden vi spiser. Og nu skal vi lave vores nødjam, og det laver vi med citron eller lime. To fede løg, to gange chili, fiskesovs, sukker og vand. Det er alle de der ingredienser. Der er godt nok flere end tre, men jeg ved ikke, hvorfor jeg har kun tre her. Det hele bliver blandet i sådan en skål her. Vi bruger den her ske her til at måle op med. Sådan en spiseske her. Lime eller citron. Der bruger vi én gang. Ja, det er sådan en halv lime. Jeg bliver godt fyldt det hele op. Så holder jeg kernerne ude. Sukker. Tre gange sukker. Fem gange fiskesovs. 1, 3, 5, 6 gange vand, 1, 4, 6, så smager vi, om det er tilpas, men det er grundteknikken til at lave nukjam. Så rører du indtil, at alt sukker det smelter sammen med fiskesovs og vand og alt det der, inden du kommer chili og hvidløg i. Hvis du kommer chili og hvidløg i nu, så kan du ikke smage det, for det, så bliver det for stærkt. Så du venter til, at du får lavet det her perfekte blanding først, før du kommer de sidste to i her i. Det tager nok et par minutter, før at alt sukker det smelter.
Du kan gøre det hurtigt ved at varme det op i, i en gryde eller sådan noget. Så smelter sukker hurtigere. Og så er det efter smag og behag. Du kan altid komme lidt citron i, eller lidt ekstra vand eller fiskesauce, som, som gør det til, mere tilpas til dig. For mig så synes jeg lige, at jeg godt tåle lidt mere syrligt, så jeg kommer lidt citron i. Jeg starter altid ud med grundteknik. Ja, det er sådan her, det skal være sådan lidt syrligt. Det er dejligt nu. Nu smager det rigtig godt. Lige før er det sådan lidt for sødt. Nu når du har smagt det hele, og det er tilpas til dig, så kommer du hvidløg i. Chili i. Og rør rundt en sidste gang. Det er sådan her, det skal laves. Nu jam. Og så lægger vi det her til side. Så har vi lavet de tre tilbehør, som er ristet peanuts, svinefedt i forsløg og fiskesauce. Sådan, så mangler vi kun de sidste. Det er at spyde det her kød her, som vi har marineret i cirka en halv time til 45 minutter. Det dufter utrolig godt. Vi spyder det bare, som, som I har lyst til. Så igennem. Sådan der. Kommer til at se godt ud. Jeg er bange for, at jeg spyder mig selv. Lægger vi det her forløbig. Næst. Vi har 10 spyd, så der er... Der er masser af plads. Jeg lover jer, det smager godt det her. Prøv det her en dag. Det er totalt lækkert. Hvor mange har vi? 2, 4, 6. Det her det er den syvende spyd. Sådan, så mangler vi bare de her små krummer, vi skal også med. Det skal ikke gå til spil. Kom med en fedt YouTube-studie der. 7 spyd. Perfekt. Se lige alle de spyd her, mand. Er du gal? Så skal vi lade det stå i cirka et kvarter til 20 minutter, så er det færdigt. Men det kommer også an på, hvordan jeres kul det er, men her er det rimelig varmt, og det er rimelig tæt nede. Så jeg satser på det cirka et kvarters tid, og så husk at så kigge på det hele tiden, så det ikke brænder på. Så allerede der, det begynder at smelte. Så er det bare med at holde øje. Han er vist for Jørgen af ham der. Så er vi færdige. Det ser rigtig godt ud. Jeg tager det hele op nu. Og så... Oh. Shit, det dufter godt. Jeg kan også lave muskelmad. Uha. Jeg tror, det er Vietnam. Så lægger vi det herover. Og vi skal spise det i sådan en kæmpe skål her. Det her er den... Det er kraftet med mandepotionskål, det der. Ekstra, ekstra large. Vi har været over brødet. Vi skal have det lidt af hvert her i. Vi kan ikke spise det med så store nødder her. Så vi skal kværne det lidt, så det bliver mindre. Jeg tror, det der det er nok for mig, for at se. Så skal jeg bare lige kværne det lidt. Sådan cirka den der. Så er alting forberedt. Så nu skal vi bare samle det hele og så spise. Uha, det bliver spændende det her. Jeg er en mand, så jeg skal spise meget. Kæmpe skål her. Jo, godt du sagt. Det er sådan to gange mand, ligesom jeg. Åh, er det sådan noget? Er det der gris, der er sådan en håndfuld af det her. Lækker her. Det er agurker. Sådan nogle blege nødder. Og så har vi noget sylte, gulerødder og så kål. Sylte gulerødder er faktisk genialt. Smager godt. Og så bønnespir. Ordentligt lækker bønnespir, godt. Kan jeg se. Så det er det, jeg mener. Prøv lige at overveje det der mad der. Kontra sådan noget dansk fucking Huawei sovs og kartofler, mand. Hvis jeg skal være mad entusiast, så skal jeg kraftedeme hellere være asiater, mand. Fordi hold kæft, hvor kan dansker bare ikke få ud at lave mad. Lækkert. Masser af det også. Helt frisk. Forskellige urter. Jeg lægger lige her, og jeg klipper det i små stykker her. Så det er lettere for os at blande det, i stedet for nogle store blade her. Det er ikke til at spise. Jeg elsker det her, så... Altså, dels ikke det til dansk sovs, men det smager jo bare ikke noget. Det er bare fucking kosede. Man blander op med noget brun kontrast eller noget. Vi kan godt tage lidt mere. Presser dem sammen. Så kommer vi til kødet her. I er basically fans af kosede. Fucking kumas. Fin størrelse, der pløs jeg ikke, og så skærer dem i mindre stykker. Lille kumamad. Oh yeah. Oh, der er et spyd. Hvad sagde jeg? Ordentlig lækkert. Det er lige plads, dem lige stikke penge igennem. Så det hele. Fyrer lige ned her, man. Ja. Yeah. Så kan jeg godt lige at så lige... Så hvis du vil have ukrudt, så går du ud i haven og hente noget. Ukrudt smager godt. Det bliver mindre stykker. Det er lige nytårskrudt, kan jeg også godt lide ukrudt. Det er nogen det her. Så er det lige til at præcis, ikke. Få i munden, du ved.
Altså, det er ikke fordi, at det er ulovligt at spise asiatisk mad som dansker. Man kan godt have god mad i mad. Men det er bare dansk mad. Danske retter er fucking blare. Så vi skal tage og byde det over. Pakistan indisk mad, det er også 100. Man skal bare tygge det i munden. Du holder skål. Ja, jeg vil godt nok sige sådan... Jeg er mere til vietnamesisk mad og kinesisk mad og sådan noget der, fordi at indisk mad, det er hovedsageligt vegetarisk, så det er ikke sådan... Det er meget sådan suppebaseret og sådan noget. Sådan meget sådan, det er meget sådan våde retter, føler jeg. Skål i en ene hånd og pen i en anden hånd og spiser. Så nu kommer vi vores peanuts over. Det skal bare drysses over. Over det hele. Tag et smørbrød. Smørbrød er også godt. Og så mødhanden. Svinefedt i forsløg. Men det er fordi danskere, de spiser en chili cheese top, så er de bare sådan, ej, det brænder, det er for stærkt. Du er til europæisk, kinesisk, rigtig kinesisk, eller rigtig føj. Jeg vil også sige, kinesisk, det er faktisk lort. Nej, hvad fanden, det er nok mere asiatisk mad generelt. Selvfølgelig ikke alt asiatisk mad, men asiatisk mad generelt, det er nice. Men lidt mere, jeg elsker det her. Det dufter så godt. Det giver sådan lidt fedme i det. Det er også bare rent fedt. Og så til sidst, og ikke mindst, vores specielle fiskesovs. Der kommer nye tops. Det skal være sådan, at der skal være rigtig meget. Fik mig i hvert fald en aha-oplevelse der i Kina. Så længe du ikke lige får en eller anden Wuhan Kina-boks med hjem, så er det Gucci, tror jeg. Det her. Det er lige før, at vi skal bruge hele skålet her. Åh, det er stærkt. Åh, det er pænt stærkt, mand! Det er dejligt. Der er nylig vandet til tops nu. Rigtig meget af. Nok 5 skæer eller sådan noget. Man har kraften ikke bange for to. Må lige se det der, chat. Kumer mad. Han er satme ikke bange for to. Sådan. Så blander vi det op. Hvad laver jeg der? Det ved ikke noget, kongen. Men det er sådan, man spiser det. Du skal... Jeg tror, det er sådan, alle har prøvet at blive syge af street food. Altså, jeg har ikke fået rigtig street food før. Bland det godt op. Jeg tror måske en enkelt gang i England, ellers ikke. Det er derfor, der skal rigtig meget fiskesovs i. Det er en alt for stor skål her. Jeg ved ikke engang, om jeg spiser det hele op. Så er det bare at spise. Fuck, han nakker de pinde der, som bro, prøv lige at se det der. Så er det bare mig, når jeg spiser sushi, så... Yeah. Så er der bare ham, der bare... Hvem er i Thailand? Jeg har aldrig været i Thailand. Jeg skal til Tyrkiet her den 26. Jo. Det er første gang, jeg nogensinde har været i Tyrkiet. Jeg har faktisk ikke været særlig mange lande. Jeg har været i Italien. Altså sådan et sted, jeg har været sådan på ferie, det er i USA. Og så er det Frankrig og Tyskland. Og så har man selvfølgelig været lidt omkring sådan noget... Spanien har man også kørt sådan måske lige ind i, eller sådan noget Monaco, sådan noget, der melder sig ikke. Shit, man. Det her, det er bare foder. Det er ordentligt drinkerøv, det her. Prøv at se, spis en kæmpe skål her, mand. Det... Frankrig, det er fucking goated. Det er ingen kvinder, der kan gøre, mand. Bornholm. Og de vil heller ikke spise sådan. Det ser bare dumt ud for dem at holde sådan en kæmpe skål her, mand. Jeg skal bare finde det. Jeg har planer om at vlogge dernede, for jeg ved ikke, om man skulle lave sådan en vlog sådan på anden dag eller sådan noget dernede. Det kunne også drengene jo gøre det Lange her. Er fucking fedt. Men er det ikke mega turistagtigt? Jeg tror bare som fest, og så er det sikkert Gucci nok. Han lander overvurderet, men det er også det, jeg hører. I hvert fald Fjellefar har set det overvurderet. Men det er nok, fordi han også lidt mere sådan, godt vil se noget kultur og sådan noget der. Plus han er nok, altså... Jeg har lidt på fornemmelsen af Fjellefar, han er sådan lidt ærgtig. Ej, han hader ikke mennesker, men det er sådan lidt... Hvis han kan få lov til at se på et eller andet landskab for sig selv og hygge sig og sådan noget der, så tror jeg, han er Gucci. Godt tåle lidt mere af det her. Det er jo total turistby. Fiskesovs, det skal der ikke være, det skal der ikke mangle, når du spiser det. Det er hvad er det, der gør det fedt? Er det godt vejr? Er det gode strandforhold? Er det sådan billig mad? Altså, for han havde store folkemængder. Det gør jeg fandme alt. Jamen, for eksempel, hvad for nogle ting? Billig mad, god mad, varmt. Nå ja, men så er det også sådan typisk turiststed, sådan for rige danske turister at hoppe ned jo. Man skal altså ikke tage til et varmt land og så være i en pool. Så er man nok lidt fjollet. Det her fiskesovs, det er stadig ikke af vandet her. Så skal man da ned på en strand, sådan en nudistrand, hvor man kan løbe rundt med pikken fremme. Det er sådan, så meget skal det være. Når du kommer så meget i, så skal det ikke være for salte. Det her svær her, det er også bare perfekt. Det er slet ikke fedtet. Ja, det er bare chewy. Det er ligesom vingummi. Kæft det godt. Åh, livets cola, mand. Det er kraftedeme wolf-cola, han lige fyrer der. Jeg tror, det glæder mig mest til ved ferien, det er sådan at lidt at komme væk fra Danmark. Og sådan lidt sådan bare prøve sådan at lige at kunne være mig selv i sådan en uge eller sådan noget der. Fordi uanset hvad jeg gør i Danmark stort set, så bliver jeg jo genkendt. Og det er ikke som sådan et problem, men det er mere sådan noget, hvis man går på strøget, man får de der blikker og sådan noget der. Det kommer nok også til ned i Alanya, for der er fandme også mange danskere dernede, tror jeg. Så bare sådan, man lige kan tage væk en uge, så er der bare ikke nogen at genkende en. Det tror jeg, det bliver lækker nok. Så er man sådan en åndundersvin. Varm, smuk omgivelse, fedt sted at opleve, søde mennesker, lækkert mad.
Nu siger det så meget. Altså, det er fucking billigt. 2400 per mand. Det eneste, vi lige mangler at betale for, det er noget transport fra lufthavn og så ind til Alanya. Oh, så noget her til, og så cola eller et eller andet. Sodavand i det hele taget. Det er satme lækkert, mand. Simpelthen ikke stærkt nok, så jeg bider lige sådan en chili. Han er bare ikke bange for tog af ham her, mand. Det har jeg samme chili med. Så var der ikke en kold cola, der havde chili ved siden af. Hmm. 2400 per mand for fly og hotel. 2400 per mand, så har vi 7 dages hotel. Rejse frem og tilbage. Det er så uden mad, mener jeg. Så det er ikke all inclusive. Men 2400 per mand, så er det for fly og hotel. Det ved jeg ikke, Bonde. Må det være så billigt? Skulle ikke i lejlighed alligevel? Nej, det... Altså planen var altid, at vi skulle have et hotelværelse. Men det var mere sådan, at lejligheden ligger nemlig sådan 20 minutter fra Alanya i transport. Så enten skulle man sådan bo i lejligheden, og så en gang imellem kunne man lige tage forbi hotellet, hvis man lige skulle have en skyller, inden man skulle ned og spise eller et eller andet der, frem for at man altid gik rundt og så bare lige have sådan et hurtigt sted, man lige kunne hoppe i bad og sådan noget der. Altså, jeg er virkelig suspicious, ikke også? Fordi det hotel, vi skal være på, ifølge min bestilling, så er det her hotel, vi skal være på. Og jeg kan simpelthen ikke passe, at det koster kun 2400 for fly og... Altså, det ser jo lækkert ud, det hotel her. Fordi de andre ting i den prisklasse der var bare en del mere jøl at se på. Jeg ved godt, det er billigt, chat, men i forhold til de andre ting, der var til den prisleje, så er det her bare niveau over, og jeg ved simpelthen ikke, hvorfor.